med en lille hilsen til dig, nu jeg ikke kunne være til en reception, og sige mange tak for et godt arbejde for DFU de sidste 5 år. Du har virkelig gjort det godt, vi har nyt at have dig med os. Vi glæder os til at se, hvad du finder på i fremtiden.